Hej og velkommen til annoncør-webinar nummer 2 her på Marketers.dk. I dag der skal vi tale om, hvordan du finder nye og dygtige affiliates som annoncør. Det her det er som sagt nummer 2 i vores serie af gratis webinars til annoncører, som benytter affiliate marketing. Og du kan finde alle vores webinars i kategorien på marketers.dk/blog. Jeg skal også sige med det samme, at det her er et webinar, som repræsenterer et af de tiltag, du kan lave som annoncør for at tjene flere penge med din affiliate marketing. Vi har en hel liste på Marketers, som du kan få adgang til, en pdf, hvor du får en hel liste med alle de tiltag, du kan lave. Så hvis du er interesseret i den liste som annoncør, så send os en hurtig mail til service@marketers.dk. Og så sender vi dig en pdf med alle de tiltag, du kan lave. Men i dag, der har vi altså valgt at gennemgå det her med, hvordan du finder nye, dygtige affiliates. Michael Rik er med på linjen. Hej Michael. Hej Anders. Og Michael, hvis vi kigger på det første punkt her, så er det den mulighed, der hedder at lade netværket finde dine affiliates. Hvad mener vi med det? Jamen der mener vi, at der tager vi udgangspunkt i, at man arbejder med et affiliate-netværk som annoncør. Det er for eksempel PartnerAds, som vi jo har et rigtig godt samarbejde med. Det kan være TradeTracker, det kan være AdService, det kan være Shopelo, det kan være Kalku, det kan være alle de her forskellige, der er, hvad skal vi sige, mellemmand mellem en annoncør og en affiliate. Dem, der tager sig af alt det administrative arbejde, dem, der tager sig af en del af markedsføring, tager sig af udbetalinger af penge, hvad skal vi sige, håndtering af, hvor man kan hente banner og tracking og ja, alle de her praktiske ting. Præcis, ja. Og når man bruger sådan et affiliate-netværk, så betaler man dem jo en administrationsomkostning på måske 25% eller sådan noget den stil. Hvilket vil sige, at hvis man sender 100 kroner til en affiliate, så skal man i alt betale 125 kroner. Og de der 25 kroner, eller 25%, eller hvad det nu er, dem skal man sørge for at få maksimal værdi ud af. Og det vil sige, at man skal ikke bare nøjes med at acceptere, at affiliate-netværket tager de her penge for at lave bogføringen og for at have den tekniske platform. Man skal også bruge sit netværk til at hjælpe en med at finde nye, dygtige affiliates. Og det kan man gøre på forskellige måder. En måde, det er at finde ud af, hvordan netværket bruger nyhedsbreve, og hvordan man kan få sit eget program promoveret i netværkets nyhedsbrev. Sådan et netværk kan sagtens have 5 eller 10.000 affiliates på sin nyhedsbrevsliste, som læser de her nyhedsbreve med interesse. Og der er det jo oplagt, at man som annoncør finder ud af, hvad der skal til for at blive nævnt i nyhedsbrevet på en måde, så affiliates bliver opmærksomme på ens program, og så de tænker positivt om programmet. Jeg ved ikke, Michael, om du har nogle idéer til, hvad man for eksempel kunne skrive i sådan en nyhedsbrev sammen med netværket? Jo, men jeg har egentlig masser af idéer, men jeg vil egentlig anbefale, at man starter et lidt andet sted, og det er, at man melder sig til som affiliate hos det pågældende netværk. Det er altid gratis, det kan hvem som helst gøre, og når man gør det, så er man jo allerede på den her mailingliste, og det vil sige, at man vil kunne se, hvad er det for nogle ting, der bliver skrevet ud i de her nyhedsbreve fra det pågældende affiliate-netværk. Ja. Og hvis vi nu tager PartnerAds som eksempel, fordi Ken han er rigtig god til at sende nyhedsbrev ud jævnligt, jeg tror faktisk, det er en gang om ugen, der står for eksempel, hvilke annoncører har sat sin kommission op, hvilke annoncører har sat sin kommission ned, hvilke annoncører er kommet til, hvilke annoncører er faldet fra, hvilke annoncører har opdateret deres bannere, er der annoncører, der holder konkurrencer, er der annoncører, der på anden måde har gjort nogle forskellige tiltag, som kunne være interessante for de her affiliates, der modtager det her nyhedsbrev, og en masse andre ting. Men dermed ikke sagt, at bare fordi det kun er de ting, der bliver skrevet ud, at man ikke selv kan være kreativ og finde på noget andet. Så vil jeg anbefale, at man tog fat i for eksempel Ken og siger, Ken, prøv at høre, jeg har denne her idé, jeg ved, du sender det her nyhedsbrev ud en gang om ugen. Hvordan kunne vi eventuelt finde ud af, at jeg bliver promoveret over for de her affiliates, der sidder derude, på en måde, så det selvfølgelig ikke er, at alle andre annoncører, de får ondt bag i, men så det stadig gavner mig som annoncør.
Ja, og du skal som annoncør være opmærksom på, at de fleste andre annoncører, de sover altså i timen. Så det vil sige, at hvis du ringer til netværket og taler med dem om, hvordan du kan komme i nyhedsbrevet, så træder du som regel ikke folk særlig meget over tæerne, fordi de andre, de gør bare ingenting og er ikke særlig opmærksom på, hvad der foregår. Så det kan godt være, at det kan lade sig gøre for dig at komme i nyhedsbrevet, fordi at du på webshoppen lancerer en ny produktlinje, eller kører med en rabatkode i en måned, eller at op til Valentinsdag bør der være særlig fokus på din niche, og her er et godt program, som har masser af produkter, der passer til, eller et eller andet. Det kan være sådan nogle helt simple ting, du kan komme i nyhedsbrevet med. Det kan selvfølgelig også være, som du nævner, Michael, altså at man laver en konkurrence, eller at man opdaterer sit bannermateriale, eller et eller andet den stil. Og så kan det jo også være sådan nogle forretningsmæssige ting. Det synes jeg ikke, man ser så meget af. Men hvorfor ikke promovere sig selv på en historie om, at det lykkedes at hæve den gennemsnitlige indtjening per klik på affiliates i programmet til så meget, og dermed ligger den som en af de bedste i kategorien, eller et eller andet den stil. Der er rigtig mange muligheder. Når man lige sætter sig ned og beslutter sig for, at man vil finde på en historie, der kan du. Ja. Man kunne også sige godt, man vil gerne have nogle flere affiliates, der ranker for de rigtige ting. Så derfor så har man sammensat en lille hurtig pdf med top 50 bedst konverterende søgeord. Og så kan man sige, vil jeg virkelig af med dem? Jamen, altså du vil gerne af med dem over for dine affiliates, så de kan sælge flere af dine produkter. Og så tage fat i netværket og sige, prøv at høre, jeg har lavet den her lille lækre pdf. Kunne du ikke tænke dig at sende den ud til hele listen? Og så igen er der nogen, der bliver opmærksom på, at hey, der er pludselig en annoncør, der vil mig det bedste, og egentlig gør en del af arbejdet for mig, og fortæller mig nogle ting, som jeg måske ikke selv kan gætte mig til, fordi jeg ikke har de data, og det vil altså smitte af og få flere til at få øjnene op for dig som annoncør. Lige præcis, ja. Så har vi det her med direkte kontakt. De her netværk, de har jo en liste med affiliates, og der er sådan set ikke nogen grund til ikke at forvente, at dit netværk kan hjælpe dig med at sætte dig i kontakt. Nu taler vi om nye affiliates i netværket. Nogle netværk, der kan du måske selv trække en liste med affiliates ud, det ved jeg ikke. Men ellers så er det op til dig at tage fat i netværket og bede om at blive sat i kontakt med dygtige affiliates, som netværket for eksempel ved performer godt i din niche i forvejen, eller ved, at de her affiliates er interesseret i nye nicher, og hver gang de går ind i en ny niche, så går det dem rigtig godt. Find ud af med netværket, hvordan du bedst muligt kan komme i direkte kontakt med de her top affiliates, som du bør være i kontakt med. Og der vil et godt netværk altså være i stand til at hjælpe dig, og et dårligt netværk vil ikke være i stand til det, medmindre de bliver presset godt og grundigt på maven, og så er det din opgave at gøre det selvfølgelig. Ja, jeg har ikke så meget andet at sige til den del, for der er jeg helt enig. Man kan så sige, hvordan man tager kontakt direkte. Altså det kan være, at netværket sender en liste med e-mailadresser, og så skal man selvfølgelig være lidt forsigtig med, hvordan man tager kontakt per e-mail. Men det kan også være, at man kan få telefonnummer eller få oplyst, hvilke hjemmesider det er, og den vej finde kontaktoplysninger. Men der skal man selvfølgelig simpelthen have fat i de her affiliates og gøre dem opmærksom på, at de er noget særligt, og at man kontakter dem, fordi man mener, at man har et ganske særligt program, som de kan tjene en masse penge på. Yep. En anden måde at finde nye affiliates på, det er at kigge i søgeresultaterne. Det er det, der hedder SERPs, altså det vil sige Search Engine Result Pages, altså så det er simpelthen søgeresultatsider i Google. Der starter du med at lave en søgeordsanalyse for dit eget site, og det vil sige, at du skal simpelthen finde ud af, at det kan både være fra organisk trafik eller fra AdWords eller hvad det nu er, men du skal finde ud af, hvad for nogle søgeord ved du, at der bliver søgt meget på i Google, og du ved, at de kan konverteres til kunder, de her søgende, som søger på de søgeord. Som e-handlen, der har du helt sikkert sådan en liste allerede over, hvilke søgeord, der er vigtige for dig, fordi der dels er volumen på, og dels er konvertering i dem. Så du skal lave en liste over de her vigtigste søgeord, og så starter du selvfølgelig bare fra toppen, fordi det kan godt blive et omfattende arbejde, men så start med de 10 vigtigste først, for eksempel. Derefter så går du ind og søger på de her søgeord i Google, og så kigger du på, hvem der ligger på side 1, og måske også på side 2 i Google, af hjemmesider,
og gennemgår de her hjemmesider. Det er klart, du skal ikke klikke på konkurrenternes hjemmesider, fordi du ved, at de ikke kan blive dine affiliates, men alle andre sider som ranker kan du klikke ind på og prøve at vurdere, om de her sider, de potentielt kunne være affiliates. Det kan også være, det hjemmesider, som allerede er affiliates, de bare ikke promoverer dit program, eller det kan være hjemmesider, som promoverer dit program, men på en tilbagestående plads i forhold til nogle andre programmer. Så du simpelthen finder ud af, hvad for nogle sites, du skal have fat i, fordi de ranker godt på søgeord, du ved, du kan tjene penge på. Og så skal du have taget kontakt med dem. Hvordan vil vi gøre det, Michael? Jamen, der er mange måder at gøre det på. Jeg vil sige, allerførst så skal du lige kigge på det her pågældende site. Hvad er det for noget? Fordi en ting er, at de ranker, men er de vant til at tjene penge? Altså, kan du se, at de måske har annoncer kørende i sidebaren? Måske sælger de deres egne digitale produkter? Kan du måske spotte, at de laver sponsoreret indlæg? Måske har de nogle affiliate links allerede, hvis du er skarp nok til at kunne spotte det. Eller har de slet ingenting? Gør de det bare, fordi det er deres hobby, eller hvad grunden nu måtte være? Fordi tilgangen, når du kontakter dem, er synes jeg, meget forskellig. Hvis ikke de er vant til at tjene penge på deres side, så kan det være et bevidst valg, at de ikke ønsker at tjene penge på det, fordi de føler, at det ligesom konflikter med deres objektivitet. Men det kan også være, at de slet ikke ved, at der findes noget, der hedder affiliate marketing, og derfor, hvis du henvender dig og siger, hey, skal du ikke være affiliate for mig, så tænker de, hvad er du snakker om? Omvendt, jamen, er de allerede vant til at tjene penge, enten via banner eller via affiliate, altså bruger de allerede affiliate links, jamen så er det nemmere for dig at komme ind, for så behøver du ikke forklare dem, hvad det er, så skal du kun, i anførselstegn, forklare dem, hvorfor det er, at de skal linke til dig, i stedet for måske nogle af dine konkurrenter. Og det er jo et spørgsmål om du har en side og nogle produkter og en kommission, der er god nok til, at de synes, det er mere attraktivt. Mm-hmm. Men alternativt, så skal du, hvis de ikke er vant til at tjene penge, så skal du have den her med at sige, jamen, de fleste, medmindre de har den her objektivitetstankegang, kunne godt tænke sig at tjene nogle penge på det her, som de alligevel bruger deres tid på. Men du skal forklare dem, hvordan det er, det hænger sammen, helt nede på et lavpraktisk niveau, og sige, jamen, det her, det handler om, at jeg har jo nogle gode produkter. Det kunne være, at du kan sende dem nogle af de her produkter. Dem kan de så få lov at kigge på. Dem kan de så skrive om, og hvis de så linker til det her produkt via det her specielle link, så vil det blive registreret, hvor mange de har sendt videre, og dem, der så køber produkten, der betaler du en kommission af det. Eller noget i den stil. Mm. Ja, og man kan sige, altså nogle af de sites, man vil finde, det vil være sådan for eksempel en prissammenligningshjemmeside, hvor du kan bare se, at de har en 20 affiliate links på landingssiden allerede, og der er det lige til at gå ind og snakke kommercielt med dem. Og andre, det kan være for eksempel, det kan være et eller andet forum eller sådan noget, hvor du opdager, at de har faktisk sider, som ranker på forskellige af de keywords, som jeg ved, jeg kan tjene på. Og jeg kan se, at de bare har nogle AdSense-banner eller et eller andet i øjeblikket. Og der kan du så gå ind og tage en snak med dem om ikke det var en idé på de specielle sider simpelthen at få indsat nogle affiliate links direkte ind i forumet, og på den måde begynde at trække noget trafik til din hjemmeside, som kan konvertere. Man skal passe på ikke at sætte begrænsninger for sig selv på den slags ting, fordi der er en hjemmesideejer, der har det der forum, eller hvad end det er, som typisk er interesseret i at tjene penge. Og så er det sådan set bare at tale med vedkommende om, hvordan han eller hun får det gjort bedst muligt. Ja, og du kan også risikere at støde ind i nogen, for eksempel dem, der sælger bannerannoncer, som ikke har lyst til at lave affiliate links, fordi de vil helst bare sælge bannerannoncer. Hvis du har en webshop, så er du garanteret blevet ringet op af nogen, der gerne vil have, at du køber nogle bannerannoncer af dem, fordi de ved, at det her med affiliate links, hvor de faktisk kan konvertere noget til et salg, det er de ikke så gode til, men de vil rigtig gerne sende dig en masse visninger af noget, som ikke rigtig fungerer. Og der er jo også nogle blogejere, der ved, de har en masse trafik. Det kan være, at de har testet affiliate link, kan se, at de kan faktisk ikke konvertere lige så godt, eller de kan ikke tjene lige så meget, som de kan ved at bare få nogen til at købe nogle bannerannoncer. Og dem får du nok meget svært ved at overtale til at få affiliate links. De vil hellere sende dig noget banner.
Ja, og det er jo sådan set også fint nok. Så skal du bare være snu nok til at sige, at jeg vil gerne købe bannerannoncer, jeg vil også gerne betale godt for dem, men det skal være lige præcis på den og den og den underside, og ikke andre steder. Og så kan du måske ende med at købe konverterende trafik ekstra billigt, simpelthen fordi du ved, at lige præcis på de undersider, der får de en masse trafik ind, hvor folk har søgt efter det, som du har brug for, de søger efter. Ja. Og ellers er det jo et spørgsmål om, og jeg vil endda sige, når du tager kontakt, jeg vil anbefale, at man måske gør det telefonisk, og det ved jeg ikke, om du har en anden holdning, Anders, men det er mest for at nemmere fornemme på tonefaldet og personen i den anden ende, hvad er det her for en person, man har med at gøre. Ja. Og så er de lidt svære ved at lade være at svare. Præcis, ja. Ja, telefonisk er bedst, også fordi man ved aldrig, om der er nogen, der synes, at det er spamagtigt at få en e-mail og sådan noget. Der er det bedre lige at ringe op på telefonen. Ja. Så det er måden at finde dem i resultatsiderne. Yes. Så har vi den, der hedder find dem, hvor de netværker, altså hvor affiliatesne netværker. Og der har vi 2 steder, Anders. Ja, altså man kan sige, online, der findes jo masser af steder, hvor affiliates, de hænger ud online og diskuterer affiliate marketing. Og der er det oplagt, at man også kommer ind foran dem der og viser, hvad det er, man kan, og fortæller dem om ens program og hvad der er godt ved det osv. Eksempler på steder, hvor de er online, det kunne være Facebook-grupper for affiliates, det kunne være Marketers.dk, hvor vi har masser af medlemmer, som er affiliates, og som gerne vil høre om programmer, der er gode. Der er sikkert også masser af affiliates på amino.dk for eksempel. Og så er der selvfølgelig andre muligheder, altså at finde ud af, hvor affiliates de er henne på Twitter og den slags ting, og connecte med dem, og på den måde stille og roligt få dem fundet. Der er masser af muligheder på de sociale netværker for ligesom at søge dem frem, alt efter hvad deres interesser er, den slags ting. Og der synes jeg, man skal selvfølgelig passe på, hvordan man præsenterer sig selv og sit program, men det handler i virkeligheden meget om at finde en god undskyldning for at gøre opmærksom på sig selv. Og det kunne være sådan noget som en konkurrence eller en case, hvor man viser, hvor meget en affiliate har tjent ved at gøre tingene rigtigt og den slags ting. Og så er der offline-versionen, som der er, vil jeg mene, relativt uudnyttet. Forstået på den måde, at affiliates, de interesserer sig jo også for online marketing, fordi der er rigtig mange af de aspekter, der er krævet for, at man er en dygtig affiliate. Og derfor så deltager de også i blandt andet online marketing konferencer, om det er marketing camp, eller digital markedsføring, eller SEO Day, eller hvad søren det nu måtte hedde, de her forskellige danske konferencer, der findes. Men du kan være sikker på, at deltager du der, så vil der være rigtig mange affiliates til stede. Både som måske sidder i en almindelig dagsstilling, hvor de er online marketing ansvarlige på et eller andet punkt, eller AdWords konsulent, eller hvad søren. Men de fleste af dem har en eller flere affiliate-sider kørende ved siden af, som sådan en hobbyindtægt, eller måske endda en rigtig god indtægt, men synes bare, at de har lyst til at have et job også. Så deltager du i de her konferencer og falder i snak med folk, og det vil jeg jo selvfølgelig anbefale, at du gør, uanset hvad din motivation er, så kunne man jo altid lige sige, hey, kender du nogen, der er dygtige affiliates? Så kan det være, at de nævner sig selv. Det kan være, at de nævner nogle andre, og måske endda kan hjælpe dig med at komme i kontakt med de her, så det ikke er, at du går rundt og spørger bare alle mulige forskellige. Så, og folk kender jo hinanden. Vi kender hinanden, og ved godt, hvem der er dygtige, og hvem der er knap så dygtige, og kan godt henvise til dem og indlede den dialog. Ja. Lad os prøve at kigge på, hvordan vi får affiliates til at finde dig som annoncør. Det første, der er at tænke på, det er, at affiliates googler jo også, når de skal finde programmer. Og hvordan googler affiliates, når de søger efter et program? De googler formodentlig efter noget, eller affiliate, eller affiliate-program, eller noget af den stil. Og så søger de vel efter enten et brand, eller en butik. Det kan være, at de søger efter et affiliate-program for Coop, eller de søger efter et affiliate-program for Echo, eller et eller andet den stil. Og det kan også være, at de søger efter mere generelt, altså en produktkategori. Det kan være, at de søger efter affiliate-program for sko. Og det skal du selvfølgelig udnytte, fordi når de her affiliates søger dig, så skal de finde dit program.
Og der kan man sige, at du kan dels udnytte det ved at sørge for, at du har en landingsside hos affiliate-netværket, men det er typisk ikke tilstrækkeligt, og i rigtig, rigtig mange tilfælde, der er det en god idé, at du laver en landingsside på din egen hjemmeside, eller på en ekstern blog, eller et eller andet, hvor det nu giver mening, hvor du omtaler dit eget affiliate-program. Og der skal du selvfølgelig omtalen til højde for, at folk de kan søge efter det på forskellige måder, så du skal have de her søgeord med i dine titler, dine overskrifter og dine tekster og alle den her slags ting. Sådan så det er klart for Google, at din landingsside om dit affiliate-program, den er rigtig for de folk, der søger efter de her specielle ting. Når du så laver sådan en landingsside, så skal du tænke over, hvad det er, folk lander på, og hvordan du får dem konverteret derfra, og til at blive affiliates, eller til at tage kontakt til dig. Og Michael, hvad tænker du, vi skal have med på sådan en landingsside? Jamen, inden vi kommer til, hvad der skal være på landingssiden, så vil jeg bare lige sige, at der sidder måske nogle annoncører derude, det har jeg i hvert fald hørt tidligere, hvor de tænker, jamen, jeg har ikke lyst til at have en affiliate-side på mit eget site, fordi så er der kunder, der måske ser, at de kan købe produkter billigere, hvis de er affiliate, eller kan regne sig frem til det. Og der kan man så vælge den løsning, Anders, hvor du siger, så kan man lave det på et andet site, hvor det er et helt andet domæne, men hvor affiliate stadig kan google sig frem til det. Men det, jeg vil sige, der er vigtigt, det er, at affiliates er i det her for at tjene penge. Det er deres forretning, og det vil sige, det er en lønindtægt for dem. Så de skal vide, hvad betaler du i kommission? Hvordan er din konverteringsrate måske? Hvad er din gennemsnitlige ordrestørrelse? Eller hvis du ikke vil fortælle de detaljer, for det kan din konkurrent jo selvfølgelig også finde, jamen så kan du fortælle, hvad er din EPC, altså din earnings per klik. Hvad vil en affiliate i gennemsnit kunne forvente at tjene per besøgende, de sender videre til din side? Det mener, det er helt basalt. Den information bliver man nødt til at have, for det er det, der gør det tydeligt for en affiliate, om det her det er tiden værd økonomisk. Men derudover, jo mere information og viden og hjælp du kan give den her affiliate, det er ikke nødvendigvis, at du behøver at lægge det hele ud til offentlig skue. Det kunne være, der var noget, du ikke synes, din konkurrent som udgangspunkt skulle have. Men du kan godt nævne, at tingene er tilgængelige, at du har masser af banner, du har præskrevne tekster til e-mails, der kan sendes ud, hvis man har en mailingliste. Det kan være, at du kører konkurrencer en gang imellem, eller et 24/7-nummer, en affiliate kan ringe til at stille spørgsmål, eller hvad sådan ved jeg. Eller du giver rabatkoder til affiliates, som de kan promovere på deres site over for deres besøgende og den slags ting. Eller hvor udførlig et feed du har lavet. Alle de her dejlige detaljer, du har med i dit feed, og hvis ikke du ved, hvad der skal være med, så kan du se annoncørwebinar nummer 001, der netop handler om det her med feed. Og så nogle forskellige ting. Altså gør det så nemt for dine affiliates som muligt at forstå, hvad er det, de går ind til, når de vælger at arbejde sammen med dig. Og så skal du selvfølgelig bygge noget tillid op og vise, at du er tilgængelig og åben, og dit telefonnummer er der, og din e-mailadresse og al den slags ting. Og siden skal udstråle seriøsitet designmæssigt. Ligesom en hver anden hjemmeside, som skal konvertere, jamen, så skal den her hjemmeside lugte af noget, man kan stole på, og noget, man har lyst til at handle med. Ja. Så gør lidt ud af det. Ja. Det var vores råd om, hvordan du finder nye, dygtige affiliates og tager kontakt til dem. Afslutningsvis så er det værd at nævne, at det er godt at sætte sådan noget her i system, så sørg for at få lavet nogle gode Excel-ark, så du har styr på, hvad for nogle søgeord du har været igennem, og hvad for nogle affiliates du har kontaktet, og hvornår du kontaktede dem, sådan så du kan følge op, gå efter flere søgeord, følge affiliates op, hvis ikke de får svaret dig, prøv på telefonen, hvis ikke de svarer på mail, prøv en ekstra mail, hvis ikke de svarer den første, osv. osv. Det er rigtig godt at arbejde struktureret med det her, fordi der er så meget guld i det. Altså hvis du finder en enkelt affiliate, som er rigtig, rigtig dygtig, så kan det i princippet ses på årsregnskabet i din virksomhed tit og ofte. Der er altså affiliates derude, som er virkelig, virkelig værdifulde for en virksomhed at få ind.
Og har du spørgsmål eller kommentarer til det her webinar, eller webinar nummer 001, så er du selvfølgelig altid meget velkommen til at sende os en mail på service@marketers.dk, og så skal vi nok hjælpe dig videre.